Du har haft en hård dag og trænger til en kop kaffe, så kom ned og besøg vores kaffeafdeling, hvor du kan få 3 pakker kaffe for kun 50 kroner. Kæft, hun er simpelthen så dejlig. Hun er simpelthen fantastisk, Marie. Ja, David, giv mig dem, så skal jeg nok. Ja, Marie, ja, hun er så. Så er den forkert, eller hvad? Nej, de skal bare vende ud af. Det er det, der sælger. Hun er simpelthen skøn, hun er. Det er helt vildt. Jeg overvejer at invitere hende ud. Ja, det skal du bare gøre. Jeg skal ikke det? Jo. Altså bare pas på, piger, de kan være farlige, altså. David, giv den til mig. Det er jo lige meget, altså. De skal bare ind. De skal også være færdige i dag, ikke? Jeg skal købe en gave til hende, alt muligt. Nå? Ja, jeg går all in på den her. Ja. All in. Altså, jeg siger det jo bare, fordi jeg ikke vil have, at du får dit hjerte knust, ikke? Ja. Altså. Jamen, det er rigtigt nok, David. Altså, jeg har selv engang fået mit hjerte knust. Det var det er nogle år siden efterhånden, men altså, det er Trine fra 3. klasse, men altså, det gør stadig ondt. Der kan du bare se, ikke? Ja. Så. Men altså, bare pas på, ikke? Det er jo ikke fordi, du bliver spist eller noget, vel?